Hej, jeg hedder Jacob Rising, og jeg kender utrolig mange børn, øh, der alle taler om denne bog. Den hedder Karma Boy, og den er helt ny. Den skulle være fuldstændig fantastisk. Gud nej, tænk. Og det er mig, der har skrevet den. Der kan man bare se. Større er verden ikke. Øh, skynd ud og køb den. Ej, den er god. <laughs> Karma Boy. Det er jo genialt.